Jeg ved, jeg vinder det. Øj. Har de stået kills, vel? Kom nu lidt, ven, hygge. Hvorfor er der cypheren i det her? Jeg er klar til at snipe om lige i hovedet. Jeg tager ikke her. Fede med der. Jeg sidder der, ven. Jeg sidder der. Lige i hovedet. Bang. Lige i krydderen. I gang, knægt. Ja, jeg ser en til. Er du klar? Lige i hovedet, lige i hovedet, lige i hovedet. Så bare sådan her. Nej, du. Men fuck lader bossen her, bro. Jeg klager det godt nok af. Lige i smagsklassen. Der var ikke nogen, der havde noget som anden. Oh my god, bro. Oh my god, han var en lille laserkid. Bro, jeg troede sådan, jeg tænkte, det der skud, der jeg ramte lige til sidst. Jeg tænkte sådan, okay, jeg har sgu da dræbt ham nu. Og så tænkte jeg bare, okay, så tager jeg bare pickaxen frem, så var han ikke død. Kæft, en fedtet controllerspiller. Ja, det... Der går en der, tror jeg. Jeg er rimelig sikker på, at der lå medkit derinde. Eller sådan ret sikker på, at der lå medkit. Never mind. Ja, så taber bjælde. Ja, bro, det er only sniper der game, you feel me? Jeg fik lige et lille ekstra sniper kill. Det er godt. Ja, og der er et til her, kan jeg mærke. Jamen, det skal være i hovedet. Hvad laver han? Ja, tak. Hovedet. I gang. Hvor var det, du skudt fra? Okay, makker. Skal vi tage den, eller hvad? Ved han ikke, at jeg er verdensmester, eller hvad? Jo, det ikke. Okay. Oh my god. Tak, i gang. Urale, min bror. Schuvestein on top. Wow. Oh my god. But watch out, lort. Ikke så på det. Ej, så må du holde ham på vinklen op på taget. Jeg kan sagtens så går du derop. Hvis han bare kommer hen til mig. Og så vender du bare til en tonser imod dig. Måske? Klar. Hvad så, bro? Det er bare de samme, der fighter. Ja. I gang! Så der er en bag dig, så der er en bag dig. Ja, lige der! Så har man startet med at snipe efter. Det er en crazy lobby der, bro. Nej, tog han i min kill. Bro. Det gjorde han. Det er altså mine ting, du står inde i bare. Oh my god. Og det var sådan med det. Oh my god, no loot. Ja, det er altså crazy det der.
Nej, du skal ikke købe. What a safe, jeg lige laver der. OS. Nå. Nej. Det er jo fedt med dig. Oh, det kok, han er minis. Og han popper det ikke. Bedste sniper-spiller, bro. Really. Ej. God, bro. Oh my god. Og så headsniper du den sidste. Der. Oh my god. Dog ikke. Altså, bro, what? Så. Det er mærkeligt, det her med lige sige. Folk tænker sikkert bare, at jeg så snyder med tiden i chatten. Det er altså været. Ej, det kunne være clean. Fuck, det kunne være clean. Jeg kan ikke. Push jeg. Sådan her. Jeg skal lige. Okay. Virker ikke. Og der var Peter Griffin. Ja, tak. Jeg ser at vinde der game. No scope. Bro, altså jeg er altså den bedste sniper-spiller. Altså nu bliver jeg sikkert snipet. Ja, det undrer mig ikke. Oh my god, bro. Hvor er manden henne? Bro, det er bare sådan en bot. Og jeg ved bare, han er bare sådan et liv. Nice aim. Nej. Det er fordi, jeg skal bare lige se. Jeg skal bare se, hvor low han er, så jeg godt kan snipe ham. Okay. Så vender han bare lige mod mig. Hallo. Popular, just be popular. Everybody scream cause he popular. See being scream cause he popular.